der samler familien, ikke? I Katar, så har vi også en dyrefamilie her, der er samlet måske for at holde varmen, og det er jo også et flot billede af de her næseaber her. Jeg sidder spændt og venter på, hvordan lander du den der med Katar og de der aber? Det er fordi, der ligesom holder sammen, og det gør man jo også med familiesammenføring i Katar og Marokko.